Hej, jeg hedder Rune Klan, og velkommen til den her specielle virtuelle juleklænder. Det er multi, det er medie, det er fresh, det er fly, det er funky, det er mobil, det er diskotek. Trix, nu kan se hver en dag som det gode gamle, at det her glas her, at det er overhovedet rent. Prøv at se her. Næh, det er fyldt med lort. De her Trix kan du se hver eneste dag i dag. Download den fra den 1. december til den 24. december på planet 3.